Hej. Hvad er det, du har oplevet i dag, i aften? Jeg har været til koncert på Top med Åle, som de kalder det, med Mary May Love og hendes band. Og hun har haft nogle venner på besøg fra USA også, der har spillet et par, som også har spillet. Ja. Ja. Hvordan har det været? Hvad har du synes om det? Det har været rigtig hyggeligt, og vi kom lige i sidste øjeblik, dem jeg fulgtes med, og stemningen var allerede sat med lys på scenen og gulvtæppe på scenen og en hjemmestrikket larve, hvor der stod navnet på. Så det var rigtig hyggeligt, og det var sådan helt nede på jorden, og de var en del af publikum, dem der spillede også, synes jeg. De levede sig ligesom ind i det, og det var ikke sådan, der var ikke så langt fra publikum til dem, der spillede koncerten i dag. Nej. Hvad kan man mere spørge om? Vi kan lige pause. Ja,